I Østjysk Vinforsyning, der arbejder vi med bæredygtighed sådan helt konkret. Vi er blevet B Corp-certificeret. Vi har solceller på taget, og alle, som har en firmabil, kører nu i elbil. Og noget af det strøm, som vi kan lave i hovedbygningen, det kommer fra de her solceller. Vi opsamler regnvand på taget af vores lagerbygning, og det regnvand kan vi bruge til at vaske vores lagerhal med. Transport af vores vine. Noget af det kommer i tanke og bliver flasket i Danmark. Det skaber også et lidt mindre CO2-aftryk. Nogle af vores vine de bliver sågar sejlet med sejlskib, gammeldags sejlskib, til Danmark. Bliver omfragtet her til vores lagerbygning. En medarbejder om måneden donerer 5.000 kroner til velgørenhed som et eller andet formål, som der er vigtigt for den personlige historie. Og endelig så har vi også kigget ind i vores flasker, som vi importerer i større volumen, som også begynder at blive lettere og lettere. Og det er også i forhold til at skabe mindre CO2-aftryk. Så der er virkelig nogle fede parametre, som vi arbejder konkret med. Så derfor kig lige ind på vores hjemmeside og læs lidt mere op på det, ikke? Så du er forberedt næste gang, vi snakker sammen.